Det er den gode gamle klassiker. Se og hør. Mm-hmm. Og hvis man slår op på side 14 i det, så kan man se et billede af den skønne tv-vært Christian Degn. Han står ved at skære i en gris. Ja. Og det er altså fordi, at han i TV2-programmet Alt det min far ikke lærte mig, der har han været i en form for praktik hos en slagter. I programmet, der laver Christian altså sin egen pølse, og den hedder Langedegn. Ej. I øvrigt vil jeg bare lige sige, Christian Degn er altså ifølge Se og Hør 2,08 meter. Jeg håber ikke, pølsen er 2,08 meter. Jamen, det kan være, vi finder ud af det. Christian Degn. Ja, velkommen til buffeten. Vi er jo blevet ekstremt nysgerrige på din pølse. Ja. Har du lavet pølser før? Nej, har jeg aldrig nogensinde. Nej. Så altså, det skulle jeg have prøvet. Hvordan smager din pølse? Den smager af grillpølse med trøffel. Fordi jeg synes, der skulle lige raffineres lidt i lokalområdet. Ja, er pølsen så dyr? Nej, det jeg faktisk gået op i prisen. Nej. Nej. Kvalitet. Vi har fået mange sms'er, der spørger, hvor lang er den? Den er lidt over 20 centimeter, faktisk. Jeg tror, den er 22. Okay. Det er jo også fint nok. Er det kun i Randers og omegn, man kan købe pølsen? Altså, ja, desværre indtil videre. Jeg sidder selvfølgelig og venter på, at nogle af de store pølseproduktioner kontakter mig, så jeg kan leve af min pølse resten af livet. Vær lidt gavmild med pølsen, Christian Degn. Du skal gå chili Claus på den med den pølse her. Ja, og der skal pølseshots, der skal pølsejulekalender. Jeg vil købe det, jeg vil chokke det. Tak for dig, og tak for din pølse, og fordi vi måtte tale med dig. Ha' en rigtig, rigtig dejlig dag. Det, man hører, er man selv. P3.